Lige nu, der er klokken 11. Jeg sidder sådan set bare og venter på, at der bliver banket på min dør, fordi at kollegiet, de har faktisk givet os en tur til Egeskov Slot, og derfor tænkte jeg da, at jeg lige vil lave en lille videoblog. Jeg tager jer med. Vi ses, når vi ankommer til Egeskov. Jeg håber, I nød videoen, hvis I kunne lide den, så må jeg meget gerne like. Vi ses.